wir schauen, was Shakespeare, Ibsen, Andersen dazu sagen. Klaus Andersen. Begrüßt mit mir die 8. und 9. Klassen mit einem großen Applaus. Starts to burn, right? And it starts to spread. She gonna bring that attitude home. You don't want to do that with your life. When a fire starts. The spirit is alive in the building. We are. When a fire starts to burn. Romantisk kærlighed er en ret ny opfindelse. Kun 200 år gammel eller sådan noget. Alle der med, man finder. Undskyld, gider ikke altså lige komme frem igen? Vi har et problem. Ja, nu. Hvad er det? Stille. Spis stille. Spis stille. Fred. Synke. Numsen. Bom. Nej. Vi har taget det hele. Og vi kan have afbrydet os. Vi har intet nu. 2 mennesker på en strand. 2 hjerter i brand. Sol, blæst eller vand. En kvinde og en mand. Hun rækker hans hånd. Han lyst af et bånd. Hun siger på kald nej. Det gode gamle leg. For det er sommer, og sol står på himlen. Livet er herligt. Der er øst, og juli er sol. Åh, Romeo, hvorfor er du Romeo? Forlæg din far. Forkast dit navn. Hvis du sværger dumi, vil jeg gøre det samme. Det er jo kun dit navn som en fjende. Hvad er et navn? En rose dufter lige så sødt, uanset hvad den kan. Og du er Romeo, dig selv. Fuldkommen, uanset dit navn. Så dyk mig op. For nu er jeg aldrig Romeo. Elskov er som en røg af hedesukke, der flammer lutret i en elskers øje. Jo tak, det var sjovt. Ham Shakespeare, han kunne bare noget. Nur für dich, jeden Tag das kluge Kunst. Nur für dich, und was hat mir das genutzt? Ich hab nur für dich mit Alkohol verzicht verkündet. Ich hab nur für dich meine Playboy-Sammlung angezündet. Ich hab nur für dich sogar ein Liebeslied geschrieben. Nur für dich und trotzdem wirst du nicht rein. Hvad tror du vennerne vil sige? Naboerne? Tror du bare... Jeg er fuldstændig ligeglad. Alt for længe har jeg levet dit lille borgerlige facadeliv. Det skulle bare være så pænt. Vi skulle bare tage os ud. Det skulle bare se ud som. Jeg er træt af det. Men har du ikke et ansvar? Så tænk dog på børn. Nej, Nora! Farvel, Torvald. Gymnastiksalen pyntet op med blomster og kulørte lamper. Og lugten af surt her.
Randi. Ved du, hvad du gjorde ved en 14-årig dreng? Randi, kendte du din magt? Kigger man på hende igen, og så går man over på lidt tilfældigt. God aften. Jeg hedder Holger. God aften, Agnete. Nå, må jeg sætte mig, Agnete? Ja. Fortæl mig, Agnete, er du helt alene i byen? Jeg venter på en veninde. Hun er nok gjort. Må jeg så tilbyde dig et lille glas? Jeg kan det selv. Ej, lad mig nu have den fornøjelse. Så bare en Sprite. Så bestiller du 2 Sprite, og det skal ikke tage for lang tid, hvis jeg skal jo bare snakke. Hvad siger du til, at vi to smører hen til mig og får en dejlig varm kop kaffe? Det lyder dejligt. Different. Ej, det blev jo meget pænt. John sagde også, at det er en style. Jeg har i hvert fald normalt, altså rimelig pæn krop, ikke? Benene, de er simpelthen sagt. Ældre og ældre og grimmere og grimmere. Og dø som gammel jung. Og så lige i dag, hvorfor sker den her slags katastrofer altid for mig? Jeg kan jo ikke gå nogen steder med det her udseende. Men på den anden side, så er jeg jo sådan totalt veltrimmet. Sådan, ulala. Det der med spænding, det har bare været så fedt. Jeg er så fedt. Jeg er så tight. Jeg er simpelthen så bare så lækker. Nu mangler jeg bare lige at få flere hår på benene. Kommer du så? Ja, mor. Men klokken 8 skulle du ikke i skole. Måske skulle du også arbejde lidt med dig selv. Du ødelægger jo totalt nu kramme. Jeg kan jo ikke kommunikere med dig, når du kommer møder med de her negative udladninger. Måske skal du prøve at udsætte nogle flere positive vibes. Okay. From the heart of Texas, with a heart of gold, catcher It's 3 balls and 2 strikes. Let's see if she can knock it out of the ballpark, and the Diamonds can take home the pennant. And action.
Stay